Det er en udfoldelse, en åbning og et helt nyt perspektiv på livet og på sig selv. Det er at ture tage ansvar for dit eget liv. Altså gå ind og mærke dig selv. I stedet for at sige, at det er også den åndssvage kætings skyld. Så gå ind og mærk efter, at det er sgu dig, der slås med noget, du ikke har forløst selv. Så det, der har ændret sig meget, det er den der fordybelse i roen. Det at kunne være glad lige meget, hvad der sker omkring mig, men samtidig også, at jeg kan se, at mit fysiske liv faktisk også bliver lettere samtidig. Og det er sådan lidt skægt faktisk. Booty er en fantastisk rejse. Man kan sige, det består af 3 dele. Det består af selve filosofien, det består af en teknik, og det består af selve træningen i at bibeholde sin opmærksomhed i sin tilstand. Egentlig kan man sige, at i vores liv, der er vi sådan meget... vores opmærksomhed farer omkring fra sted til sted, uden at vi kan styre vores opmærksomhed. Og Booty handler egentlig om at blive bevidst om, hvor er min opmærksomhed henne, og ønsker, at min opmærksomhed skal være der. Jeg kalder det at tage taxaer. Forestil dig, at du er sådan inde i København. Der er en stille park, og så er der storbyens stress udenomkring. Booty handler egentlig om at være bevidst om parken, og så kommer der en taxa, noget der kræver din opmærksomhed, som du egentlig automatisk hopper ombord og kører ud i storbyens stress. Du kan så hoppe fra taxa til taxa, og egentlig komme væk fra dig selv, og lige pludselig befinder du dig et sted henne ude i storbyens slum, hvor du egentlig ikke havde lyst til at være. Og Booty handler egentlig om at blive opmærksom på, hov, der er noget, der prøver at stjæle min opmærksomhed væk fra min kerne af ro. Lad mig komme tilbage og blive der. Så kommer der nogle gange en bus. Mindre vejr, angst, uro. Selvfølgelig er det personligt, hvad der står på bussen. Og vi bliver egentlig kapret væk fra os selv igen og igen og igen. Og det, der tillader det at ske, det er, at min opmærksomhed bliver ubevidst taget med andre steder hen. Og så tror jeg, så skal jeg være der. Men vi har egentlig et valg. Vi har et valg i at sige, jeg vil være inde i min kerne, jeg vil være inde i mit lys, jeg vil være inde i min sjæl. Kært barn har mange navne, men egentlig inde i sig selv. Og derfra vælge, okay, nu hopper jeg på en grinetur. Nu er jeg ked af det. Men jeg kan også vælge at hoppe ud af det igen. Mange tror, det lyder som en fornægtelse af ens følelser. Tværtimod. Men det handler egentlig om at være bevidst om, hvor skal min opmærksomhed være. Så vi er sådan lidt, man kan sige, den muskel er sådan lidt svag. Og det er egentlig det, Booty handler om, at træne musklen op igennem meditation, igennem opmærksomhedsøvelser, igennem en speciel energiteknik, og så selvfølgelig øve sig i sin hverdag, i sit liv, i at være hjemme i sig selv igen og igen og igen og igen, trods taxaerne, trods busserne. Og jeg oplever, at jeg endnu lettere tiltrækker alle de gode ting. Forstået på den måde, at det bliver sjovere. Det betyder ikke så meget, hvad der sker omkring mig. Der er en ro. Det betyder ikke så meget, at mine børn holder mig vågen hele natten. Jeg kan godt være i ro med det og tænke, nå jamen, sådan er det bare lige nu. Jeg tror, at hvis alle kigger rigtig godt efter inde i sig selv, så tror jeg, at de vil få øje på en eller anden grad af løgn eller selvfornægtelse i forhold til, hvad der er inde bagi, og hvad de præsenterer for deres ydre verden. Og det misforhold, den løgn, den blev godt nok afdækket med et brag. Det har været en rejse. Det har været selvfølgelig også, jeg har grædt, jeg har tudet, jeg har skældt ud og troede, at det var også de andres skyld alt sammen. Men rejsen endte jo med, at der er kun en, der kan tage ansvar, og det er mig.